mit navn er Kim Hofmeier, og vi befinder os i Fakse på den nye traktortrækbane hernede. Og traktortræk, det er jo en af de sporter, der vinder mere og mere frem her i Danmark, også her på Sjælland selvfølgelig. Og det køres igennem Landbrug Ungdom, og det gør det, fordi Landbrug Ungdom har forsikringen på det, så selvom sådan nogle gamle nørder som mig på op i 50'erne, vi kan altså godt være medlem af Landbrug Ungdom af den grund, og så kører traktortræk på hobbybasis. Og det er præcis det, vi gør i dag. Et lille stævne her i Fakse, kaldet Powerpool, og der er omkring 40 traktorer, der er ude at køre, tunet efter nogle regler, der er sat op i Landbrug Ungdom, således at vi kan opbære forsikringen på traktorerne af den vej. Det er jo ikke fordi, at traktorerne er helt standard, selvom det hedder standardklasser. Der er nogle ting, man gerne må med motoren, og mange af traktorerne i dag, vil I se, har både 2, 3 og 4 gange så mange hestekræfter, som de havde fra fabrikken. Så derved opstår sporten jo, og bliver mere og mere populær, også for de unge mennesker, så de har noget at skrue i. Så jeg synes, det er rigtig sjovt sådan noget her. Hvor mange år har du selv kørt? Jeg har selv kørt siden 2003. Så altså 8 år har jeg kørt selv, men jeg har været med i Dansk Traktortræk siden 1984. Hvor kommer folk fra i dag? Ja, folk de kommer typisk fra oplandet omkring Fakse har som publikum, ikke? De kommer rundt omkring fra Rønnede, Næstved, Haslev her omkring, ikke? Men ellers er trækkerne, vi kommer forskellige steder. Vi kommer helt op fra Nordsjælland, og jeg er fra København, ikke? Og har min traktor med nede her på min lastbil, ikke? Så